Apotek, som I kan se her, Pharmaprix, eller Shoppers Drug Mart. Pharmaprix hedder det her i Canada, eller i Quebec. Nu skal vi ind i vores apotek her. Kommer vi ind her. Kommer ind i de første rækker her. Det er så lige når vi kommer ind her, I kan se, der sidder en masse produkt heroppe mod. Så kommer vi så ind i det her række 5 her, som I kan se. Og det er så, som man kan se deroppe, så siger det blandt andet Centre de Promotion. Som I kan se, det er jo så her, hvor det hedder Seasonal Clause her. Så har man en masse forskellige her, sådan nogle candy-produkter, som de prøver. Så er der sådan lidt sukker eller noget til sommer her. Så det er sådan en typisk aisle her med promotional. Og også over på den her side har de sådan en halv sådan noget med promotional slik. Og forskellige ting, som er på enten udsalg eller som der er noget promotions omkring. Men det er sådan række nummer 5 her, sådan godt væk fra kassen. Og så er vi så inde her, og hvis vi så går videre ned, der kan I se her, så kommer vi forskellige rækker her. Så har vi så kassen heroppe. Nu går vi så lige først ned her. Så har vi videre i en række her, hvor vi har ikke så meget. Nu rykker vi så lidt tættere på kassen her. Så kommer vi så til det, hvor vi har den faktiske række med slik her, med chips sådan noget. Der kan man så se her, når vi er her, så er I sådan med nogen, hvor for eksempel her har de så Tic Tac 4, det er sådan, hvor de har oppe i slikrækken her, har de sådan mere større promotions, I kan se her, 5 stykker tyggegummipakker og alt muligt forskelligt. Og de har sådan de store økonomipakker her, der hænger alt muligt forskelligt. Så I kan se, der er både hylder og strips og alt muligt forskelligt. Så alle mulige forskellige former for POS-materiale bliver brugt. Men det er så her i slikrækken. Og her kan man så se, hvis I kigger ned, så kan I så se, så er kassen lige der. Bare lige for at se sådan forskellige ting, der er her. Så kan I se, at de bruger promotionals rundt omkring her. Der står forskellige displays. Her står det foran cola. Butikken her kommer noget på Kinderæg. Og her er det så, vi tør gå rundt, så går vi ned mod kassen. Så kan I se her, mellem de to kasser, er der så et fuldt display her. Hvor vi blandt andet har, jeg kan se her, Excel, og der er en tom frisk kasse, der er Dentine. Men det er ikke bare her, der er. Også hvis I går lidt her til siden, så kan I så se kassen her, hvor I står. Under selve disken er der også produkter. Det kan I sådan se lidt bedre herovre på den her side. Hvor det er, for eksempel her på den her kasse, der er lukket, der kan I se, der er en masse af tyggegummi og sådan noget, der står nede under kassen. Der er også forskellige Excel-produkter og sådan noget. Så der er flere forskellige måder at have det på her. Men det er sådan en typisk Shoppers Drug Mart. Og igen her. Men der er plads, og der er muligheder for at lave alt muligt forskelligt.